Man har forskellige hjerneceller, som man bruger. Nogle bruger man til at læse, nogle bruger man til at stave, nogle bruger man til at regne, og andre bruger man til sin fantasi, og nogle bruger man slet ikke til noget. Vi snakker lidt om det inde i klassen. Der siger de det sådan noget med, at nogen de har sådan en læsehjerne, hvor de ikke kan læse så tykke bøger, og nogen har nogen, hvor de læser tykkere bøger og sådan noget. Det er, at man har forskellige hjerner, og man læser forskellige, men man har forskellige bøger. Man læser ikke det samme. Nej. Der er nogen, som der har, altså som der læser tykke bøger, og der er nogen, der læser tynde bøger. For eksempel mig og han var en vild fri til en læsemarker, ikke? Og så læser han for mig, og så læser jeg bagefter fra ham, og det synes jeg er rigtig sjovt. Det er dejligt at have en ven at være sammen med. Man snakker med ham, man skal arbejde sammen med, og så gør man det, som man bliver enige om. Nu blev vi lige enige om, at det skulle være noget om fisk, og så fandt vi ud af, at geden det var en meget kendt fisk, og så lavede vi om geden. Altså vi lærer, jeg tror vi lærer det, vi skal, og samtidig så har vi det meget mere frit og meget hyggeligt, og det ved jeg selvfølgelig ikke, men jeg er selvstændig. Altså jeg synes måske, de små klasser skal lære noget at hjælpe, og det gør de også stadig, ikke? Men det er også en god måde til, når man kommer i gymnasiet for eksempel, eller hvor man vil, der handler det meget om at tage eget ansvar for sin læring. Og det gør man så også her i 7. 8. 9. Og det er så vigtigt. Jeg tror, det kræver meget af de fleste. For man skal selv, hvis man ikke selv siger, at man gerne vil lave noget, og ikke selv sørger for at lave noget, så laver man ikke specielt meget. Det kan man godt undgå, ikke? Men man skal selv gøre noget, hvis man gerne vil lave noget. Det er meget godt, man får lært at tage ansvar for at lave sådan en lektie og lignende. Men alligevel, jeg synes, vi får for meget ansvaret. Men jeg synes, det er den helt rigtige måde, når man starter med det. Men det er svært for nogen, der har haft, som vi har haft nogle år, hvor det har været normalt i skolen, og en helt anden måde at undervise på. Så er det svært for os at lære det, ligesom det er for lærerne. Men for en børnehaveklasse, der ikke har brugt nogen anden måde at vise på, så er det helt klart den helt rigtige måde. Der er selvfølgelig ting, der skal justeres, ikke? Men det er der jo altid, når man starter med. En engageret lærer er en, der laver meget gruppearbejde, meget projektorienteret arbejde, så man ikke bare sidder og skal høre på læreren inde i vores små klasselokaler. Men som hurtigt gør sådan, at man rykker ud, og der er meget diskussion i klassen, og ikke bare læreren, der står og fortæller. Altså sådan nogle timer skal der også til, men det er bare også vigtigt, at der er diskussioner og gruppearbejde og projektarbejde. Det er rigtig godt, og I havde en rigtig god morale med det der spil der, og samtidig så var det også virkelig underholdende, og det skal det også være, for ellers gider man ikke se på det. For eksempel i engelsktimen, der sidder vi meget med stolene dernede og bordene klappet sammen og sådan noget. Der, vi prøver sådan meget at flytte bordene og sådan noget, så på den måde så bliver det ligesom lidt mere sådan fantasifuldt. Den er blevet mere moderne, men så også, at bordene sådan kan skubbes ind til siden, og at sådan her stolene her, de sådan, dem kan man lettere flytte rundt på, sådan noget, imens de andre de er sådan lidt mere store og klodset og sådan noget. Jo, det er meget smart, at man kan flytte rundt på bordene. Altså sådan, så man ikke sidder alle sammen inde i en klasse, og så bare sidder og fiser den af. Jeg synes, det er bedre, fordi der er eller bedre ting til at gå i grupper og sådan noget. Og så kan man sidde sådan lidt hver for sig, så jeg synes også, man får lavet mere på den måde. Der er i hvert fald ikke nogen herinde fra, som ikke arbejder ordentligt. Og fordi de sidder et andet sted lidt længere ned ad gangen. Og lærerne, de går jo også stadig og kigger efter og kommer hen til en og spørger, hvor langt man er nået og sådan noget. Så jeg synes ikke, at der er noget at være sådan bange for. Jeg kan godt forstå, at der er nogle forældre, der har nogle børn, som måske ikke lige koncentrerer sig så godt. Men ellers synes jeg ikke, det er noget, som man bliver bange for.